Velkommen til den 6. december. Nu skal vi åbne julekalender. Ja. Yeah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. And a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. And bring it out here. Vi starter med fidgets. Kan du finde sekstallet? Ja. Okay. Jeg ved det ikke, men jeg tror det er hovedet. Nu skal vi lige se. Okay. Kan du få den op? Hvad er det, du får? Ej, hvad er det? Det er i hvert fald noget julenåd. Det ligner sådan en ligesom den der, du fik den. Det er sådan en lys, jeg ved ikke, hvad det hedder, sådan en pære. Jeg tror, den lyser i mørket. Ja. Det er ligesom den der gule. Ja. Kan du sætte dig tilbage, så kan du åbne din Barbie. Vil du åbne posen imens? Så. Kan du finde nummer 6 på Barbie? Ja. Stille og roligt også, fordi jeg har jo prøvet at reparere den. Prøv at se. Prøv nu. Det er sådan en... En kasket? Det er sådan en dejlig solklæde på. Til tennis, ja. Og vi er kommet til Kinder. Kan I finde sekstallet? Ja. En stor en, I får i dag. Ja, jeg fik en. Du fik en julemand, og hvad fik Haley? En pingvin. Og hvad får jeg? Jeg tror, jeg får den allerbedste ting her. Så er vi kommet til Lego. Kan du se, hvor sekstallet er henne? Kan du finde sekstallet? Ja. Okay, lad os se, hvad vi skal få i dag. Jeg tror, den er lidt lang. Nej, det var den ikke. Jeg tror, de alle har lige der. En politibil. Wow. Du fik en ambulance, tror jeg, eller en brandbil eller sådan noget. Sejt! Skal vi se, om vi kan finde sekstallet hernede. Kan du finde det? Ja. Yes, mander. Du er god til det. Nogle gange skal den skabe lidt hårdt. Kan du se, hvad der er, vi får? Det bliver spændende at se. Er du klar til dans senere? Ja. Prøv at se. Det er Coletta, tror jeg. Yes, yes, det er slik. Flot, Zoe. Så er det nummer 6 på Tinti. Ja. Yes, manna. Ja. Og hvor gerne hedder det Tinti? Det hedder det bare. Oj, det er det der modellervokssæbe. Og det er sjovt. Kan du mærke det? Hvad? Hvad farver den? Nå, ja. Det er gult. Sejt. Så er vi kommet til det store julemysterie. Så er du kortene. Godt. Og så er det så, at der skal åbne den første konvolut. Plejer det ikke at være mig? Jamen nu var det jo det, jeg sagde, at på lige dage, der bliver det Zoe, og på ulige dage bliver det dig. Nå ja, fordi jeg fødselsdag en ulige dag, og så er jeg fødselsdag på en hel dag. En lige dag. Ja, ikke? Kan vi se, om vi kan få den om? Hvad betyder ulige? Det er tal. Du har den 27. og Zoe har den 14. 7 er et ulige tal. Kan vi se, hvad der står? Og der står ikke noget der. Skal vi se her. Se lige, der er noget her. Der er faktisk et eller andet lige her. Måske man skal bruge den her til den her. Nu må vi se. Den 6. december. Nu ligger jeg lige den der. Den 6. december. Vil du ud, så tænk dig om, ellers må du gå tilbage, hvor du kom fra.
Men hvis du kan rigtig kode, behøver du ikke blive herinde. Held og lykke. Skal vi høre historien? Så hold den der. Nej, ikke nu. Ja, så kan du lige gøre den der. Historie der. Så vi kan høre. Det er sådan her. Så må I se. Velkommen til julemysteriet. I dag er det den 6. december. Hulda drikker modgiften, og puff, så er hun blevet sig selv igen. Puha, det var godt nok dejligt. Tusind tak, I to. Jeg var heldig, at I kom forbi. Men må jeg spørge, hvorfor I egentlig er her i skoven? Der plejer aldrig at komme nogen besøgende her. Ja, ja, vi er på en vigtig mission. Vi skal hente julemandens magiske nøgle i det forbudte bjerg i udkanten af dalen. Den onde nisse Alrik har nemlig stjålet den, og vi har altså travlt, hvis vi skal redde julen. Åh, ja, se. Nå, så vi skulle bruge et hemmeligt glas, så vi kunne lave den hemmelige kode. Og nu fulgte der jo noget med her, ikke? Og nu skal vi se her. Her kan jeg faktisk se, at der bliver det et M, og et A, og et N, og et D, og et E, og et L. Ved I, hvad det bliver til? Ved I, hvad det er, man får? Prøv at sætte dig op hele en gang. Nej, nej, det begynder med M. Prøv at høre her. Når man spiser risalamang, så er det, jeg ved godt, I ikke kan lide det, men der er det, man skal finde noget for at få en gave. Mandel! Det staver til mandel. Så nu skal I finde en mandel her, og se, hvad det bliver til. Der! Og hvad er koden så? En kane. Så skal vi finde kanen, som vi skal åbne i morgen. Så, vi mangler lige at åbne dem her. Så Haley skal åbne denne her i dag, nummer 6. Og så du kan finde nummer 6 nu. Nej, det er nummer 19. Der! Ja. Se, hvad Inki har inde i sin hånd. Åh, nej. Ej, hvor er du god, Zoe. Hvad står der? Tror du på nisser? Ja. Det gør jeg også. Kan du bare sidde og åbne et fint lille? Nej, jeg ved ikke. Ja, jeg tror på nisser. Du tror da både på nisser og julemanden og alt det der. Zoe, kan du finde sekseren hernede? Nummer 6. Ja. Flot fundet. Her skal man lige løfte den. Presser du bare. Skal jeg lige? Nej. Ej, det er småkager. Nej, det er dumme. Det er småkager vaniljegrøns, tror jeg. Hvor er I henne? Hvad fik I af næsten i dag? Vi fik sådan nogle, så jeg kan lige vise det først. Jule. Viskelæder. Så vi sætter den lige også. I juleviske er der et rensdyr, en julemand, et juletræ, en snemand og en gave. En gave. Det var simpelthen julekalenderen for i dag. Hvad synes I om det hele? Jeg synes, det var fantastisk sjovt. Det var godt. Jamen tak fordi I så med. Giv os lige en ordentlig julelike og abonner os lige på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace. Nu.